Kalibur, I vinder 1-0 over IKAS. Det er fedt i dag. Hvordan synes du, jeg spiller? Jamen, ikke prangende, kan man sige, men det er klart, det er jo opstart og mange forskellige, og nogle spiller lidt i dag, og nogle spiller lidt den anden dag, og det gælder om at få nogle meter i benene. Der var nogle gode momenter, men der var også nogle dårlige momenter, men det er vel det, en træningskamp er til. Så kan man, har man noget at bygge videre på. Modstanderen for IFS i dag, de kørte på. Hvad synes du, de gør godt i dag? Jamen, det er jo nogle unge gutter. Der er vel en gennemsnitsalder på par 20 eller sådan noget, 20 år, måske 19. Så det er klart, de har måske lidt flere kræfter, end vi har. Formået egentlig at spille en fin rundt til tider, for vi ikke presset rigtigt. Indimellem her, især til sidst, synes jeg faktisk, sidste 20 minutter, synes jeg faktisk, vi ligger ok. Og de bliver tvunget til at spille nogle lange bolde, så ja. Hvem fra fremadholdet fortjener ros i dag? Sepp, han tager vel en 2-3 halvstore. I hvert fald til nogle dødbold indlæg, hvor de egentlig er frihætter. Så han var vel stærk. Jeg synes, Henrik, ny mand, gjorde det særdeles godt første halvleg. Blev så lidt småskadet, der gik ud for ikke at ødelægge det, men gjorde det godt i det defensive, score også mål. Knudsen selvfølgelig, så længe han holder, er jo altid stabil. Så ja. Tak skal du have. Selv tak.